Fortæl Limes læsere en hemmelighed, de ikke ved om dig. Jeg er romkugle aficionado, hedder det det? Aficionado. Og hver gang jeg kan komme forbi et sted, hvor jeg kan se, at de har nogle romkugler, som enten henten rullet i en ny form for kokos, eller som jeg ikke har smagt før, så snikøber jeg en og smager på den. Jeg spiser mange romkugler, det kan man egentlig også godt se på, hvis man kigger rigtig meget efter. Ja, det kan man måske ikke engang kigge rigtig meget efter. Man kan i hvert fald se det på. Hvad er dit yndlingstidspunkt på dagen? Og hvorfor? Det må helt klart være om morgenen, når dagen starter. Så kan jeg godt lide at tænde for radioen, og jeg starter altid med at høre lidt jazz, og så skifter jeg til P1 morgen, og så tager den stille og roligt derfra. Og hvis det er weekenden, så har jeg nogle virkelig lange morgen, og jeg synes, det er fantastisk, når dagen starter. Det kan allerbedst lide. Hvad har sidst fået dig til at grine? Jamen, altså, for ikke skal være løgn, så skal jeg være med i Klovn, og har mødt Kasper Christensen og Frank Vam i Karaktererne, som Frank og Kasper fra Klovn. Og kan jeg bare sige, at det var virkelig svært at ikke at grine under optagelserne. Jeg tror faktisk også, at de måske bliver lidt træt af mig undervejs. Hvad er din værste overspringshandling? Min værste overspringshandling er helt klart, når jeg arbejder hjemme, så har jeg svært ved ikke at sætte en film på. Og det er rigtig, rigtig dårligt for arbejdsmoralen. Det er en af dem. Jeg har sindssygt mange overspringshandlinger, fordi at jeg er en overspringshandlingsmenneske. Jeg tror, A.P. Møller han sagde et eller andet med, at det der er værd at gøre, skal man gøre godt. Og det er sådan set enig med ham i, men jeg tror, jeg vil omskrive det til, at det du kan udsætte, det skal du udsætte. Farvel, Lime.